Vejle Kommune har fået 16 km ny vandresti i et ganske særligt naturområde. For første gang er det blevet muligt at gå af offentlig sti gennem Grejsdalen og Hørup Ådal hele vejen fra Vejle til Jelling eller omvendt. Stien snor sig gennem urørt skov og langs brusende vandløb gennem et landskab, der for Danmark må siges at være ekstremt kuperet. Men naturen har ikke altid set ud, som den gør i dag. En gang var vandens kraft en ressource, man med møje og besvær udnyttede til elproduktion, vanding af engene og gødsning af marken. Skovene langs med Grejs Å var engang åbne engarealer, hvor kreaturerne græssede og hvor bonden hentede vinterfoder til sine dyr. Og børnene, ja, de gik på arbejde og kun i skole hver anden dag. De passede dyrene og hjalp til i marken. Arne Madsen, der har boet og arbejdet langs Grejs Å det meste af sit liv, har oplevet det hele forandre sig. Selvom livet i gamle dage kunne være lidt hårdt for en lille purk, når dyrene skulle helt ned på engen, så er det nogle gode minder, der er flest af. Her går han en tur sammen med Lis Ellemann fra Vejle Kommune og fortæller om sin barndom og om kulturhistorien i Grejsdalen fra første halvdel af 1900-tallet og frem til i dag. Det er jo her, jeg har trukket og kørt som dreng, jo. Det er her, du har trukket kørende? Ja, 10 kørende, ja. 10 kører? Ja, ja. Hvor gammel var du? Ja, 9-10 år. 9-10 år? Ja. Ja. Ej, det var lidt bøvler. Ja, så har du ikke været stor, da? Nej. Nej. Og så hjem igen. Og så hjem igen? Ja, ja. Det fik en emotion. Jeg ved, om de kan mælke efter. Okay. Jo. Ja. Køber har vi haft den, og jeg kan også lige huske, at hesten var nede. Okay, ja. Men jeg var 6,5, da vi fik traktor, så det er begrænset, jeg kan huske. Men det var hårdt arbejde, var det ikke at få sådan 10 køer? Jo, det var hårdt arbejde. Og for dem drev så kunne så ned, han fanget, og han bundet sammen. Og... Jo. Og de vil ikke altid? Ja, altid. Det er ligesom vi vil. Var det 2 gange i dag, om dagen, du simpelthen var nede? Ja, ned med dem der om morgenen ved 9-tiden, så og hente dem der ved 5-tiden. Ja. Skulle hjemme med alle igen. Okay. Det var kun de, der havde fri. Jeg gik jo kun hver anden dag i skole. Okay, jo. Ja. Så hver anden dag, så var det jo en anden bror den dag, hvor jeg var det jo. Okay, så det passede simpelthen? Ja, det passede. Ja. Du havde nogle pligter, du skulle vaske malkemaskinen og mode og hjælpe med at tage korn. Så det var ikke meget fridag? Nej, det var det. Hun kunne godt gå lidt stille hjem fra skole, for jeg kom til at taske. Det hjælp skolen. Kom til at taske livet. Han kunne lige så godt gå hjem. Ved du hvad, vi står ved siden af den her rande, og jeg ved, den har en helt særlig historie, den her rande, der løber ind her. Jamen, det er jo overrisselig af engen, man lavet i efter 1864. Der blev der sat 2 egepæle i og dæmme den op. Og det gjorde man jo mange steder, simpelthen for at gøde og få græsning. Ja. Så, og det har jo betydet en masse. Ja. Altså Højgårdengen, Lærebæringen og hele vejen op er også overrislet. Og hvor du længere om er her, har været en overrisling. Men så i 1917, der var han ved at lave elværk herom. Ja. Og der solgte min farfar stemmeretten til Højgård. For han kunne sætte den i bagvandet. Han havde den ret at sætte den i bagvandet. Og der var meget værd sådan ret på det tidspunkt i hvert fald. Nu synes du skal have en sjov historie. Skovhus der boede han en læge fra Holte, der var tarmspecialist. Det var hans feriebolig. Men når han var deroppe og havde lystfisker, så skulle du tro, at han var en jysk bundemand. Han slog mobil, så hun var hele skidtet. Og så har han også fået lov at fiske her og om i Højgård og Ingen. Så en gang han var nede og fisk nede igennem alt det skrub. Så han kom hjem, så siger han til Lis, det er sgu da grav så havetost, du. Havetost? Må du aldrig havetost? Ja, nede i eng, der slår sådan med en læ en par kvadratmeter. Og der står 60 potteplanter. Potteplanter? Nå, det var sgu da mærkeligt. Nå, om aftenen der, så tog han min rifle i lidt og pågav, ja, der gik jeg ned. Jo, der står sgu 60 potteplanter i sådan en lysning. Og jeg tog en med hjem og kiggede dem i landbrugsbøger, det kunne jeg sgu finde ud af. Så ringede jeg til min nabokone, hun kom fra København. Så var hun hen og kiggede, jamen det er ham, Arne. Jeg så tog jeg hele skidt og smidt ind i fyr. Jeg plantede 2, men jeg skulle nok have blevet i avl. Jeg tror, det er penge i skidt. Arne, nu står, hvad er det, vi står ved nu? Jamen det er jo en gammel elværk, okay. Det blev lavet i 1917. Til Fløjstop og Holtum. Okay. Men de købte jo sådan nogle skovarealer op og regulerede det væk. Ja. Og satte en turbine ned. Men det var jo under 1. verdenskrig, så de havde ret meget cement. Og kover havde de heller, så det var jerntråd. Okay.
Så det kørte faktisk an i 5 år. Ja. Men søen blev så ved at være der. Ja. Altså helt frem til 50. Og jeg ved, min far der er jo, og gik til gymnastik, alle er græs. Karl og Pige, de bad jo hernede. De bad i? Ja, ja. Ja. Ja, og vi har badet, men der var sø så væk. Det blev lavet en elværk, de har fortalt her om elektromøllen og, ja. og græsmøllen, en der hedder Rasmussen, som egentlig har arbejdet i kanden der i 16-18 år, spart penge op. Og han købte han, det er jo en del af det græsmølleprojekt, så købte han elektromøllen og gravede selv kanal ud og satte turbin i. Og så han leverede så strøm til det halve grejsdal og det halve grejs. Okay. Men der var min farfar så enig, han var den første i Vestermark, der fik strøm. Okay. Det er i 29-30. Ja. Så det her var den. Altså alle installationer, så en 5-hestes motor, det kostede 500 kroner. Og det var elinstallatør Jensen fra Lindved. Det, og han var ikke gang, han var mølledreng, han var ikke gang, men han var elværksbestyret over, han var selv lærer. Okay. Så.